vil jeg gerne bede om at klappe én gang, altså bare en enkelt klap på tre. 1, 2, 3. Vi prøver lige en gang til. 1, 2, 3. Det er vi gode til. Perfekt. Det er bare fordi, hvis udsættet bliver for langt, så klipper vi af. Så sparer vi lidt. Så er vi faktisk så tæt på, at jeg kan se, at lyset er gået af. Det betyder lige om lidt, som en vis pige overtager at sætte sig på scenen.